min strike. Tom og Bernie. Du er dygtig, Kasper. Tom og Bernie. Ja. Ja. Tom og Bernie. Så er det jo vægten, det er vægtfylden, og så er det en mængde skønhedspoint. Det er sådan en som den her, så er det farven. Det er du da god til, lille skat. Hva? Hey. Ved du lige at spille bowling? Nå. Så enten det er det Og det er selvfølgelig rart at få et flot trofæ, men hvad er det også, I kan bruge det her til? er jo rart at have det flot. Sådan.